Melanie? Melanie, kan du hoppe? Melanie, skal vi hoppe? Kom så. Hop, hop. Yeah! Op igen. Bum. Hop, hop. Hopper vi. Kan du hoppe? Så hopper vi. Hop så. Melanie? Melanie? Melanie, kan du sige farfar? Ja. Og kan du sige far? Ja. Kan du sige farmor? Farmor. Ja, kan du prøve at sige farmor? Ja, det er tæt på. Det er godt, ven. Kan du hoppe lidt? Melanie, hoppe. Så må hoppe. Kom så. Hoppe. Melanie, skal vi hoppe? Ja.